Adesso finisco il video. Perché quello è un dance. Fuck, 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 fuck. Tu vedi che cazzo si quello. Allô? Allô? Oh, namaste. Slår du ned, før jeg gør det? Ja, okay. Så er du psykologen, eller? Ja, jeg er blevet kaldt mange ting gennem tiden. Både Mads, Egil, psykolog, Amanda, spade, brilleabe, bjørnetyrk, ja. Grisebassen. Men min mor kaldte mig altid Ravnehøj Egilsen. Uh-huh. Ja. Så det kan du også bare kalde mig. Ja, okay. Ja, der er sket mange ting gennem mit liv og mange navne. Men jeg er jo her for at hjælpe dig. Så hvad er vi ude i? Jamen, det er fordi, altså, jeg har sådan, der er sådan en performanceopgave, som jeg har lagt stramt over for tiden, og jeg kan simpelthen ikke finde på det, men jeg er helt tom på det. Og mens jeg sidder her og ikke kan få lavet en skid, så er der alle mulige andre piger, som danser rundt med maling på sig og spiller bass og laver splits og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre omkring det. Hvad har det med mig at gøre? Jeg er jo psykolog, kan du vel forstå. Men det kunne da måske synge om det. Du har havnet i et hul. Dit liv er gået i stå. Rammer hovedet mod dit gulv. Slår kommoden med din tog. Men det hele kan det ellers have noget med din familie at gøre, for eksempel? Eller sådan noget, du ved. Det er jo der, hvor du kommer fra. Du ved, ude og godt, men hjemme er bedst. Ej, det tror jeg ikke. Altså, min familie har jo hele tiden været der lidt for mig. Sådan. Så er min mor, hun er en lille, puttet, søde pige. Ej, ved du hvad, jeg tror sgu lige at ringe til hende, hun har måske en løsning på et problem. Tak, tror jeg. Nå, må støge. Og god rejse. Ja, okay, du behøver ikke at tro. Hallo? Hej mor, det er Fritjof. Nå, hej skat. Hvad er der galt? Nej. Det er fordi, mor, det, jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad fanden jeg skal gøre, men der kan du ikke gøre ting? Men bare... Ja, skat, det er... Ej, det lyder ikke så godt, skat. Det skal ikke nok ske. Det skal nok gå, skat. Bare tilbage, jeg kan ikke finde ud af, hvad fuck jeg gør, mor. Nej, jeg skal desværre ud og fodre kaninerne nu, skat. Jeg håber, det hele går. Vi snakkes ved. Ja, okay. Så ses vi. Det er dejligt lige at snakke lidt med dig. Hyg dig. Ah, søde lille mor. Så dejligt stille og roligt. Jo, hvem er det? Hey, Abdi. Og så bruger man beskeder. Jamen, det er fordi, jeg har den her performanceopgave for, jeg kan ikke finde ud af, hvad fuck jeg skal lave med den. Jeg har både været til psykolog og snakket med alt muligt om det, og jeg er sygt stresset over det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har brugt den. Find ud af det. Skrøn, gør du? Nej, jeg ryger ikke.
Ja, okay. Svens. Og forresten, se med nye ord. Åh, oh, shit. 300 klik. Øv, fingrene væk. For satan. Fuck det. Øv, hvad er der? Smut med dig for at få klasse. Fuck, vi skal være i huset nu. Så må jeg bare finde på en eller anden lorteundskyld til at reagere.